går og leder efter julemanden, så kommer jeg til Tryllesøen. Og der boede nogle hekse nede, og der får jeg drømmen om, hvordan egentlig julen skulle være, hvis jeg skulle have lavet fjernsynet efter mit hoved. Ja. Om, at I må få jeres største ønsker opfyldt. Ikke først juleaften, men her nu med Shubidurak! Og mens Chubadurer spiller, så skal vi videre til det mest spændende, det mest nervepirrende. Vi skal til kåring af årets vinder. Vinderen over alle vinder, nemlig vinderen af årets julegave. Og kan vi gøre det på en bedre måde, end ved at gå direkte til julemanden? Og her opstår altså julemanden, og der har vi lykkehjulet. Og hvis jeg kort skal fortælle, hvad reglerne går ud på, så går de ud på det, at julemanden drejer gavehjulet, lykkehjulet rundt. Og så stopper du ud for et tal. Og har du det tal, som det sidste tal i dit telefonnummer, så får du muligheden for at ringe ind på denne her grønne telefon, som har et hemmeligt nummer. Altså det barn, som først finder ud af det hemmelige nummer, og som har det sidste nummer i telefonnummeret, ja, vedkommende bliver kåret til årets barn og får dermed årets julegave, som vi ser her. Julemanden, værsgo, drej rundt. Og nu kører lykkehjulet altså rundt. Nu kan jeg ikke se tallet, de går så hurtigt, nu går det langsommere. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 23, 23 blev altså nummeret, og har du... Lule, ja, det var bare en af scenerne fra nok den mest omtalte og populære julekalender, der vil nogensinde have lavet i. Når man nu ser den der, så vil jeg sige, hvordan var det? Det var da en skandal. Det var forfærdeligt. Det var, folk skrev jo læserbreve, og I blev fotograferet i alle mulige mærkelige stillinger. Det var... Nej, det gjorde vi altså ikke. Elit. Hvad? Vi blev ikke fotograferet, for vi var nede i jorden, og vi lod os ikke fotografere. Jamen, det blev bedre af jer, fordi I skulle rigtig hænges ud, ikke? Det ved jeg jo ikke noget om, for vi var nede i jorden. I en hel måde. Men det var altså sådan en... det var bare en lille smagsprøve. Det var det, de ikke kunne lide, åbenbart. Men se, det historien gik ud på, det var at finde julemanden. Og problemet var, at vi ikke kunne komme op nede fra de underjordiske gange. Og på et tidspunkt, så sker der det, og det var netop for 5 år siden, den 24. har jeg glemt mit ur, men i dag for 5 år siden, der optog vi den scene, og det var det, hvor vi blev befriet. Jeg synes lige, vi skal få den med. Befrielsen. Befrielsen fra de underjordiske gange. Det vi ser, jeg ved ikke, man kan høre, når jeg snakker, men det er nogle videnskabsfolk, som leder efter kæmpeormen. Og så tror de, det er kæmpeormen, men det er i virkeligheden telefonfolkenes underjordiske kikkert, og det, der sker, det er, at hele vognen falder ned igennem jorden, og dermed bliver der pludselig hul, og ovenpå bilen er der en stige, sådan at vi af den vej kan komme op i det fri. Det er for 5 år siden, stort set på sekundet. Og der fandt vi altså friheden, vi kom op af hullet, det berømte hul. Og det, der så skete i slutningen, jeg ved ikke, om der var nogen, der ikke så den sidste udsendelse, kan jeg da fortælle, at vi møder kæmpeorm, som havde trylleevner, og den tryller os hjem til jul. Vi nåede ikke at finde julemanden, men lige det, vi bliver tryllet væk, så løb julemanden hen over vejen, og på den måde så alle børnene den julemand, som er
og skal være en del af, af børnenes fantasi. Vi gjorde altså ikke det, at vi gjorde ligesom stormagasinerne og alle de handlende, som viser børnene julemanden, og så kan man gå hen og snakke med ham. Vi beholdte ham i fantasiens verden og talte ikke med ham, men lod børnene bygge videre på historien. Og det er nok noget af det, der er vigtigt, når man laver børnetv, at, at man laver nogle ting, som børnene kan forstå, og måske ikke tager så meget... Altså, ikke lægger så stor vægt på, at de voksne også får en oplevelse. For det, der skete, tror jeg nok, hvis vi lige kan slå en knude på den kritik og den katastrofe, det var i aviserne, så var det vel, at de voksne ville have, at børnene skulle opleve det samme som dem. Og der sker altså et brud der. For vi fik jo utrolig mange tilkendegivelser fra børn, som var vilde med den julekalender. 6.000 breve om dagen. Det var jo ganske betragteligt antal. Og det er jo helt klart, og det gælder jo også de indvendinger, man har mødt ved senere julekalenderer, det er jo i reglen ikke målgruppen, om man så må sige. Det er jo reglen ikke børnene, jer der sidder derude, der skriver ind og ringer ind. Det er jo de gamle. Jeg ved ikke, om det er de gamle. Jeg ved ikke, hvem det er, men det er et fåtal som regel, der laver den store overskrift på avisen. Ja, ja. Men det, der kan være lidt trist, og vi lavede den udsendelse dag for dag. Og det er klart, at det er hårdt hele tiden at se sig selv i avisen som idiot. Men det, der gjorde, det generer ikke os i den grad. Men det, der generede os lidt, det tror jeg nok var, at vi var bange for, at børnene også fik ødelagt deres historie. Fordi de får at vide hele tiden, at det er noget skidt. Ja. Men jeg mener der stadigvæk, at hvis børnene tror på, at vi var nede. De troede på, at vi var nede i hullet. Jeg tror, der var Mogens, som er kameramand og står og laver billedet der. Jeg tror, var det ikke din datter, der sagde, hvor er det, I laver, optagelsen, hvilken skov er det? Så sagde du til din datter eller søn, jamen, vi laver derude i TV-byen. Og så sagde barnet med store, åbne ører og øjne, jamen, har I gravet hele gulvet op? Ja. Og det var bare et billede på, at børn oplever tingene meget mere umiddelbart. Og hvis der mangler en julenæs den 3. december, så tror jeg ikke, børn bliver så kede af det, men det er mere de voksne, der måske sidder og siger, det skal være ligesom i forretningsvinduerne. Ja. Nå, nu vil Bertha ikke mere. Skal vi så også sige tak til dig, fordi du er kommet? Hvad skal du lave i dag? Ja, nu skal jeg hjem og pakke julegaverne ind, og så vil jeg sidde og kigge på jeres program her. Ja, vi skal gøre det bedst, vi kan. Nu har vi...